So obviously Australia will support any law enforcement action that may be taken. Og når stifteren af WikiLeaks, Julian Assange, kan noget, som andre undersøgende journalister ikke kan, så skyldes det, at han er mere villig til at bryde loven. Det mener i hvert fald redaktionschef på Ekstrabladet, Miki Mistrati. Den helt store forskel er, at han jo bryder loven. Altså helt bevidst, at han hacker, eller hans folk hacker sig ind og stjæler dokumenter, hemmelige, fortroligt stemplede dokumenter, dem tager han og putter ud til offentligheden. Det vil sige, det er den store forskel. Han er jo ikke journalist, han bearbejder ikke oplysningerne, som vi gør. De bliver så at sige i sin roskisse smidt ud på nettet, så kan folk selv vurdere, synes de eller synes de ikke, det her det er interessant, relevant, hvor vi jo som journalister holder os inden for lovens grænser, og så er det os, der ligesom om jeg så må sige, vælger, hvad er vigtigt og hvad er ikke vigtigt. Det er sådan den store forskel på den måde, han arbejder på, og så almindelige undersøgende journalister, de arbejder på. Ja, hvad betyder det for den undersøgende journalistik? Nu er det også sådan en konference, du var til. Hvad betyder det for den undersøgende journalistik, at der lige pludselig kommer en hacker på banen og bare kan læse det ene dokument ud efter det andet på nettet? Det er klart, det er jo nyt. Det er jo så nyt. Altså, det har vi jo ikke set før han ligesom er kommet til med WikiLeaks. Og det, du kan sige, det er, at man kan sige, for offentligheden får du pludselig større muligheder for at vurdere, hvordan verden den ser ud. Der er ikke et journalistisk filter, som vurderer, hvad skal ud og hvad skal ikke ud. Det er jo det, der er vores opgave. Altså vi, om jeg så må sige, vinkler tingene enten i en eller en anden retning. Det gør han ikke. Han sender det jo bare ud i råstoffet bliver sendt ud. Og du kan sige, det giver jo offentligheden en mulighed for selv at vurdere 100% uden filter, hvordan verden den ser ud, set med igennem diplomatiets øjne. Og Tyrkiet er dybt skuffet over tidligere statsminister Anders Fogh Rasmussen. Det viser det første dokument.